kæft, der er god. Ej, det var så ulækkert. Åh, skal vi se en gang til? Ej, det gider jeg ikke. Skal vi lave noget andet? Jo, lad os lave SP eller K. Ej, skal vi ikke heller spille noget? Ja, kom nu, Line. Det er også bare at spille. Okay, så. Oliver, du starter. Okay, SP eller K til Frederik? P. Hvor mange procent sætter du på Line? 70. SPK til... Lad os se. Line. K. Du skal smide tøjet for alle os andre. Ej, styr dig, Frederik. Ej, ja. Ellers skal du snave med Mark. Ja. Ellers kan du tage over til det gamle hus og tage en ting derfra. Jeg tog først i at tage klamme. Som du valgte den sidste. Jamen, hvorfor skal du tage en ting med derfra? For at bevise, at du har været der. Ej, det gider jeg altså ikke. Hvorfor ikke? Jeg er stadig bange for det gamle hus. Nej, altså. Jo. Nej, jeg vil bare ikke. Kom nu. Kom så. Hvordan går det med Henrik? Det går okay. Hvad så? Jeg får skåret ham der, Jesper. Nej, jeg ved ikke rigtig, om der er noget endnu. Nå, okay. Line. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Jeg har ligesom nogen at kigge over. Ja. Ej, det er virkelig uhyggeligt. Skal vi ikke løbe? Jo. Åh, stinker. Kan vi bare tage den her? Der er kun blanke sider herinde. Fuck nu det. Hvad der sker her? Det ved jeg ikke. Det er altså det samme som ude på bogen. Okay, nu vil jeg virkelig ikke være her mere. Hvor har jeg været hen? Jeg var væk i 2 timer. Hvad? Jeg er i et hus i 2 minutter. Jo. Nej, men det var virkelig uhyggeligt på vej hen til det der hus, ikke også? Der var nogen, der viskede vores navn, og det var sådan virkelig... Hvem griner I af? Lige... Kæft, hvor er det sjovt, hva'? Fuck, hvor jeg levede her i jeres bog. Ej, hold nu op. Det var bare for sjov. Det er også bare vildt sjovt med stearinlysene inde i huset. Vildt stearinlys. Ja, ja. Så siger vi det. Vi går i seng. Åh, hvad er det for en bog? Vågn op. Jeg kan ikke finde Nana. Hvad sker der? Hun er ikke i sin seng. Man er ikke godt på toilettet. Nej. Prøv lige at høre den lyd. Hvor kommer den fra? Det lyder som, det kommer fra haven der. Hvad er det, der ligger derude? Hey, drenge, prøv lige at se. I har taget noget fra mig. Nu har jeg taget noget fra jer.
Nana! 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 Nå! Nana! Nana! Hold op, Nana! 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 Den her bog. Hvad er det, der er fundet bog? Scene 5, indstilling 1, take 3. Værsgo. Nana, Nana, hvor er du? Vågn op, jeg kan ikke finde Nana. Vågn op, jeg kan ikke finde Nana. Jeg kan ikke finde Nana. Tak.